De kunder hos os, der er systempartnere, det de får ud af det, det er jo, for det første så tager vi det fulde ansvar. Der er noget med kvalitet, der er noget med garantier, der er en gennemskuelighed i forhold til kalkulationen og strukturen, og så har man bare single point of contact. Det fastholder kunden i, at de skal holde sig til core business, og så skal de flytte mange af de andre processer over til virksomheder som Melson. Det, der er enestående ved Melson, det er bare, at vi har så mange kompetencer og teknologier i eget hus, hvor vi formår at integrere det og lave et færdigt produkt til kunden. Vi producerer det selv i eget hus med medarbejdere hos Melson under samme tag og står på mål for det, vi leverer. Når dagen den er omme, så kan vi ikke undgå at tale om pris. Og hvis man har den rimelig åben dialog, og så siger, hvad er det, der skal laves? Man får sat nogle kommercielle spilleregler op, nogle forventninger, som ikke kun går på pris, men også som går på teknologi, leveringssikkerhed og mange andre parametre. Så kunne det jo godt være, at den lange binding er billigere, end at ligge og shoppe rundt fra gang til gang, og så sige, hvad koster den?